meget kritik af det danske Grand Prix, har vi også været inde over. Ja. Og det er måske også der, vi lige ender med dagens retro-klip. Fordi der har ved Gud i tidens løb jo været meget kritik af alt muligt. Især de gamle, gode gamle dage. Og nu skal vi have et radioindslag rent faktisk skal vi da. Fra 1980. Ja, det er altså det med kritik, det er jo ikke noget nyt, og det var der i den grad af Melodi Grand Prix i 1980. Ja, hele perioden der, den nye periode. Ja, det var den, det var Melodi Grand Prix var jo stadig på prøve, skulle man være med året efter, og det var sådan lidt, det var lidt mere sådan ømt det hele. Og den helt store revser på daværende tidspunkt, Ib Glindemann. Han var jo en ret stor kanon i 60'erne inden for jazzkredse, big band, swing, kapelmester. Havde vist også haft noget med Melodi Grand Prix at gøre dengang også. Han har altid kritiseret Melodi Grand Prix, men den fik måske lidt for meget, det ved jeg ikke, men han var i hvert fald meget sur på alle, som har lavet Melodi Grand Prix. Det synes jeg, vi skal lytte på her. I et radioprogram, hvor den stakkels Jørgen Mylius, som jo var vært dengang, jo ligesom skulle stå på mål for programmet, kommer lidt i en interessant diskussion og clinchen. Jeg vil ikke sige, at de kommer op og skændes, men det æder med tæt på i Glindemann versus Jørgen Mylius, meget tidstypisk diskussion dengang, om vi overhovedet skulle have Melodi Grand Prix. Ja. Og det kan man sige, lykkes jo at forsvare. Det, der kom jo Grand Prix, det fortsatte. Det gjorde jo. Der heldigvis, ja. Nå, så med det lille pussy radioindslag, så siger vi tak for dette fine program. Og så går der faktisk ikke så lang tid, så fortsætter vi gennemgangen mod Liverpool. Vi ses. Hele præsentationen var en skandale, og afviklingen foran kamera og lydtransmission er rent ud sagt mord på solister og orkester. Ib Glindemann siger desuden, at ingen ansvarlige på en kommerciel tv-station ville have accepteret den forestilling, så ville fyringssedlen nemlig ligge der dagen efter. Vi har inviteret Ib Glindemann i studiet. Værsgo, Annette Johansen. Ja, Ib Glindemann, det er meget negative udtalelser, du kommer med om både præsentationen og afviklingen af Melodi Grand Prix. Er det ikke at tage meget tungt på et fænomen som Melodi Grand Prix? Jo, det kan godt være, at man kan sige, at man tager det tungt, men på den anden side, det er jo noget, vi bliver bombarderet med i den såkaldte lette musik, bliver bombarderet med fra morgen til aften. Jeg synes, at det andet, det er den fuldstændig lallende amatørisme, og teksterne og det hele er jo som om, man henvender sig fra en idiotanstalt til idioter. Det er ned på et niveau, vi må da for pokker snart kunne lave noget ordentlig underholdning. Jeg skal lige have trukket en ting helt klart op. Ja. Du bruger udtrykket, der burde ligge en fyringsseddel næste morgen til de mennesker, der har lavet det her. Ja. Er det udsendelsen i lørdags, eller er det ideen som godt. Sådan? Vi snakker om udsendelsen i lørdags. Lydkvaliteten er under al kritik. Der sidder nogen med en violin, du kan ikke høre, hvad de spiller. Du ved, der er cello med i orkester, du kan ikke høre, hvad celloerne spiller. Du ved, der er en brasgruppe, den siger pssst, hver gang, der bliver spillet. Du kan ikke høre, du ser dig med åben munden, du kan ikke høre, hvad hun synger. Og sådan kan jeg blive ved. Jeg fører for vidt at gå i detaljer her, men jeg ved, at jeg har en masse opbakning hos professionelle folk, teknikere og musikere, som er helt enige med mig, men de tør bare ikke sige noget, for de skal leve af det. Ja. Jeg tror ikke, vi mangler detaljerne. Vi har også Jørgen Mylius i studiet, Annette Johansen. Ja, Jørgen Mylius, har kritikken nu overbevist dig om, at det er sidste gang, Danmark skal deltage i Melodi Grand Prix? Nej, den har overbevist mig om, at vi så sandelig må fortsætte. Fordi den har overbevist mig om, at der må være noget i vejen med Glindemanns hørelse. Fordi jeg har tjekket både lyd og det hele af. Nu kan jeg ikke få adrenalinet i kog på samme måde, men fordi jeg er jo vant til mosten. Det er jo stort set en gentagelse af, hvad vi har hørt Ib Glindemann sige de sidste 20 år. Ja, men det bliver det ikke forkert af. Hov. Så er det lige en af gangen. Undskyld. Men nu er det sådan, at når vi alle sammen bliver skældt ud for at være ladende idioter og en løbende strøm af idioti, der kommer ud, så er jeg i hvert fald, og så skal jeg ellers ikke kommentere det mere, så er jeg i hvert fald lykkelig for, at det ikke er Ib Glindemanns musak til amerikanske tv-stationer, arrangeret af en af vores Grand Prix-arrangører, Wolfgang Käfer, som vi skal høre i en løbende strøm hele tiden. Det vil jeg meget nøde. Og der har Ib Glindemann jo den store fordel, at den er der ingen, der kender her i Danmark, men Ib Glindemann lever stort set af at skrive musak, røvl, arrangeret i disco-rytmer til... Det er det rene at skære røvl. Jeg har ikke skrevet en tone til musak. Jeg ved ikke, om du har en kommentar til Jørgen Mylius' Melodi Grand Prix en fest. En kommentar? Det tror jeg ikke, vi kan nå det på.
Jeg vil bare sige, at jeg synes, det er fuldstændig vanvittigt at begynde at blande. Jeg har for det første ikke noget med Musak, mod Musak, og jeg har heller ikke kaldt Allan Brzezinski for en lallende idiot. Du har kaldt det os, der sad og udvalgte det for en lallende idiot. Jeg har lige sagt for et øjeblik siden, at Allan Brzezinski var et begavet menneske, som skulle skrive musikken i stedet for. Ja, men du sagde, at dem, der havde udvalgt det, måtte være lallende idioter. Det hørte jeg dog. Det er også ligegyldigt. Det er ned på et idiotniveau, og jeg er ikke alene om den mening. Det kan jeg godt sige, og jeg tør bare sige den. Sure gylper og sure opstød, som dem i Glindemann kommer med, det kan ikke bringe mig ud af fatningen.